stadig være over, hvad vi bliver lagt ud. Og det er det, så måske. Godmorgen, Stine. Guten Morgen. Guten Morgen. Er det sne udenfor? Det ved jeg ikke. Ja, det er det. Ja. Var det sjovt at på skiskole? Nej, det er sygt. Og hun taber? Hvem? Hende læreren. Det her, det er Anne. Skilæreren, det er bare ret sjov. Anne? Så er det Anne. Anne-musen. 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 Sådan. Sådan jo han Anne. Rap-Anne. Tude-Anne. Ret sjov, Rap-Anne. Sådan. Rap-Anne. Sådan. Hvad skal vi hjem og spise? Damn! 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 Okay. Cry Rider! Cry Rider! Dum! Dum! Vi sidder i lorte Østrig, og fordi jeg hader Østrig. Fuck dig, Østrig! Schwarzwälder Kiosk! Neunkirchen fugtede mig grøven. Fuck Neunkirchen! Neunkirchen fugter Beanus. Du får ikke fat i Tilly. Du får fat i den stærker, og så holder hun bare rundt om stærker. Ej, hvor mange kilometer tror du det var? Jeg tror, det var 10 kilometer langt. Prøv at se den. Ej, det er pænt. Du er så dum. Slutty ho! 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 Dirty ho! Slutty ho! Slutty, slutty, slutty ho! Åh gud, hvad man kalder det her? En skistang. Skistang. Stav. Det er ikke for sjov, man kalder det et stav. Det er til at stave. Stav til stav. Stav. Vi får der. Lige der. Kæde. Det er god. Lige her. Lige der hvor vi. Nikolaj. Cry Rider! Nej, kom ind i min liv. To the left, to the left. Come on, to the left. Come back to the left. Og vi falder ned lige om lidt. Sådan en pathetic lort. Og nu kører vi igen. Vi kører! Nej, Stine, det kan jeg ikke lide det der. Ej, Stine, jeg gider ikke mere. Tak, vi går nu. Så er vi i gang. Hvad skal I spørge om? Ja, vi har en rigtig god dag i dag. Stine og Nana, de snakker utrolig meget. Men de er rigtig, rigtig gode til ski. Det er jo ikke sjovt, hvis der var ski. Er det så for dig, man kan? Jeg ved ikke, prøv. Midt den flyttenskumsen. Det er jo ikke for sjov. Er vi på skiferie? Og der blå øje. Der var nogen, der væltede på ski. Ja. Og de kom med en helikopter. Og mig og Stine så det. Og vi vidste, at det bare var for... De fakede bare en gassen. Det var ikke det, jeg skulle sige. De fakede bare et fald. De fakede bare et fald. Og kom med helikopter. Vi synes, det var rimelig trælsende at se på, for det var bare for mørkt. Men hver sin type menneske. Nana! Nana! Hvad de gør, Stine? Driller de? De kigger på mig. Stop nu det der, jeg gider det bare ikke mere. Så du sidder og læser en kogebog? Nej, det er en bog af Mette Mølbak. Hun er bare et pink. Han var en rigtig god forfatter. Og i dag skal vi vise jer, hvordan der står ski. It's a good thing tears never show in the pouring rain. As if a good thing ever could make up for all the pain. There'll be no last chance to promise to never mess it up again. Just a sweet Ja. Er du dansker? Ej, jeg tror, jeg snakker tysk. Er du deutsch? Okay. Der har hun noget på tysk. Spørg mig, er god til det.
Ist du gut til dat? Jeg hedder ikke bedst. Ikke, men du bedst. Bedst du gut til ski? Ja. Eller røde bukser på. Roten hose. Så går jeg. Du må løg. Jeg kan ikke rigtig filme. Det er lidt besværligt, når jeg ligger ned. Det er fint. Ikke så hurtigt. Pas på det. Så skal vi også have brækket nogle ben i dag. Og vi skal have afprøvet nogle nye metoder. Vi skal have på de her frie pakker. Vi skal have punkteret nogle lunger. Og så skal vi anklages for uagtsomt manddrag. Det er ikke et fald og komme til helikopter, men det er noget, jeg vil prøve ud og dele lidt med Gustav på måde. Hvordan er vejret i dag? Det er overskyet, meget sol fra vestenvind. Ej, hop! Ja. Det er Johnson, baby. Ja, okay. Master dreng her! Woo! Achtung! Hey, sjov dag! Opgår, hvor jeg også skal stå på skiskøjter. Her ved Fodboldens i aften. Så tager vi dig. Ja. Hvad har vi mere oplevet af experience her i verden? Jeg har været med i jordskælvet i Los Angeles. Hvor alle chilibørnene. Alle chilibørnene lever. Jeg har samlet penge ind til chilibørnene. Jeg har stået skateboard på Hollywood-guiden. Skiltet. Ja. Hvad er det, vi får om morgen og drik? Fik. Det er rigtig godt. Rød frugt fik. Det var ikke lige min kop te. Nej, det var ikke vores kop te. Lige min kop te. Nej. Op og hænge. Har det været en god dag? Ja, det har været godt. Nå, du skruede lige af toppen der, var. B.I.B. Okay, B.I.B. Haha. B.I.B. B.I.B. bitch. Lol.